mere i Livet ifølge Rosa. Vi er nået til kapitel 4, og det hedder Villes første overvejelse. Ville skifter trøje endnu en gang, for hans seng ligger den gule, den røde og begge de hvide med tryk. Han ser sig i spejlet. Trøje nummer 5. Et sort med et billede af en amerikansk bil. Ret cool. Den skal det være, tænker han og nikker for sig selv. Villes far står allerede i sin pæne skjorte og sine pæne bukser og venter. Helt sygt, faktisk. Eller i hvert fald åndssvagt. Tænk at gøre så meget ud af det. Vi skal jo bare lige ned til Rosa, tænker Ville og slentrer ud i køkkenet. Der spilles kamp i den engelske liga, og han bliver nødt til at banke sin far 2 gange på skulderen, for at få ham til at tage blikket væk fra fjernsynet. Det sidder på væggen på et stativ. Det er en af de mange smarte ting, han har udstyret deres hjem med, og som Villes mor absolut ikke overhovedet sætter pris på. Det er i hvert fald noget, hans far siger engang imellem. Ville siger ikke noget. Da hans far giver ham et sprøjt af noget Eau de Cologne, inden de går. Det kan jo ikke gøre nogen skade at lugte lidt godt, siger han. Ville betragter sin far i smug, da han rømmer sig og gør sig klar til at ringe på døren. Ej, virkelig åndssvagt. Det er jo Rosas dør. Som Ville har ringet på 100.000 gange. Ofte bare kimet løs over i køkken. Og nu står de der og føler sig lidt nervøse begge to. Alt Villes fars snak den her middag har smittet, og på en eller anden måde er Ville også blevet lidt nervøs. Sådan en middag er ikke noget særligt. Det er selvfølgelig... Nej. Sådan en middag er vel ikke noget særligt. Det er det, der skal stå. Det er selvfølgelig første gang, de er dernede sammen, Ville og hans far. Og de skal spise lam og en fin middag med vin og alting. Jeg kan ikke se, at de sidder der og skal spise lam. Den kæmper, den er levende. Nej, den er ikke levende da. Det ligner det. Nej, det er bare en sjov tegning. Man kan både se den for hovedet og siden og alting. Okay, fint. Det er en ganske almindelig middag for mig, forsøger vi lige at tænke, da han sætter sig ned. Alting er allerede parat. Dartskiven er på væggen, og Rosa begynder at kaste pile, som sætter sig fat ubehageligt tæt på midten. Ville vifter med øjenbrynene, og Rosa kaster den sidste med ryggen til. Den rammer hovedet på et af tøjdyrene, og så kommer de til at grine så meget, at de dårligt kan stå på benene. Og da der drysser noget sort pulver ud af tøjdyrets hoved, griner de endnu mere. Sommetider er det bare sådan, tænker Ville. Selvom det ser næsten uhyggeligt ud, kan man bare ikke lade være med at grine. Mor, den har meget hår. Ja, det er et kæmpe larm. Til sidst stikker Rosas mor hovedet indenfor og siger, at maden er serveret. Men der er et eller andet med det lammekød, selvom Rosas mor har lavet verdens bedste lammesteg, så beklager hun sig. Siger, at man bliver hurtigt træt af at spise lam. Ville og hans far ved ikke, hvad de skal tro. Og så fortæller hun, at de har spist lam hele ugen. Så er det vel ikke så mærkeligt, at man bliver en lille smule træt af det. Ville spekulerer på, hvad han egentlig mener om Rosas mor. Han ved, at hans far vældig godt kan lide hende. Altså, vældig, vældig godt. Rosa snakker om, at hun er træt af sin guitar. Ja, hvordan træt? Hun har da aldrig spillet guitar. Ville undrer sig og spiser i al hemmelighed sin tredje portion for at vise, at han i hvert fald ikke er træt af lammekød, som de er. Og derefter så får de lov at rejse sig. De forsvinder ind på Rosas værelse, og straks kommer nervøsiteten tilbage. Ville kan bemærke, at hans mund bare snakker løs, uden at han vil det. Selvom den ikke siger noget som helst fornuftigt. Han snakker om fodbold og længe, og forsøger at overbevise Rosa om, at det var en fejl at skifte kaldstrøm, uden at den stod 0-0. Hvorfor kan jeg ikke bare holde min mund? Men det kan jeg ikke. Den engelske liga, den spanske liga, den italienske. Det er jo ikke fordi, at han er ekspert eller noget. Det meste af det, der strømmer ud af munden på ham, er ikke andet end hans fars sidste ord. End det, hans far sidder og mumler over morgenavisen. Præcis ligesom Ville bare plejer at slukke, og som svar, så slukker Rosa også. Ville tager dartpilene frem igen og begynder at kaste. Han forsøger at ramme endnu et tøjdyr. Det lykkes ikke. Typisk, når man vil, så kan man ikke. Man kan ikke spille på sin guitar, siger hun pludselig. Nå, Ville ved ikke, hvad han skal svare. Rosa sidder og stiger stift ud i luften med en gammel guitar på knæene. Slå forsigtigt strengene an, og det lyder rigtig nok ikke specielt godt. Men er det helt sikkert, det er guitarens fejl? Ville beslutter sig for ikke at sige noget. Og lidt senere begynder Rosa at nynne en melodi. Klokken er 9:30, da hun begynder. Og da de siger godnat ved 10:30-tiden, og hun lukker døren efter ham, kan han høre, at hun stadig nynner den samme melodi. Han er ikke blevet træt af lammekød, men den der melodi,
Den er jeg lige ved at kaste op over. Nå, så det gad Ville ikke høre på. Det er dagens afsnit. I livet følger Rosa. Og i morgen skal vi læse. Femmeren. Ja. Så tak for i dag. Godnat. Sov godt. Godt. Der skal jeg. Ses i morgen.